Men Ris, vi skal ind. Ludvig, hvorfor er du kun 3 players? Nej, bro, jeg grinder Fortnite. Hvor er din plat? Det er 3 play. Okay, jeg vil bare nødt. Ja, ham og Random bliver bare nødt til at være med. Jeg kan join mig i Fortnite. Ja, det er lidt. Jo. Nej, vi skal ud og spille Sad Satan. Det er det terrifying, buddy. Top I know. 3 scariest games in Roblox. Top 10 scariest game in Roblox. Join! Dot. Alfa. Nej! Skal jeg guen på den eller hvad, Ludklæder? Ludklæder, skal jeg guen på den eller? Jo, what? Nej, Ris, hvor er du? Nej, Vin, hvorfor det er rent faktisk scary? Jeg kan lide det længere. Ris, hvor er du? Er sat sigten her? Døde du af sat sigten? Jeg råbte Revox lige sådan der. Men Ris. nej! Hvad sker der? Hvad er det? Alfa! Hvorfor er det? Hvad? Er vi i den samme server? Ses. Værsgo. Hvor går du? Alfa, hvad er det for en lyd, bro? Jeg kan ikke lide Hvad det. skal du? Jeg skal pisse. Alfa, hvad er det for en lyd? Jeg bare join mig. Hvad er det for en lyd, Alfa? Det ved jeg ikke. Hvor er du? Bare Fedt med Rocky, hvor ikke så fucking noget. Hvorfor får du mig? Jeg pisser i en voksen. Ris, bare begynd at gå tilbage. Hvor tilbage? Ja, det er der, hvor jeg er. Jeg kan godt bare sidde og kigge på bagen med screens. Lort fuck. Hvorfor er han sådan Ris, der? jeg kan Hvorfor ikke lyder lide han jer. sådan der? Ris, jeg ved ikke om... Oh my god, sticky keys gav mig lidt chok. Hvorfor lyder den væk, Alfa? Er det her en maze? Nej. Fuck det her spil. Bro, jeg Ja, havde... nej. Bro, jeg havde det her spil. Alfa! Ris! Det her var det største chok, bro. Fuck dig. Endelig, jeg kan gå ind i fullscreen, Hvor er du af? Oh my god. Hvorfor var du ikke i fullscreen? På grund af så jeg kunne kigge på dine streamers. Jeg skal lige sige til min far, at jeg skal være klar. Hvad? Måske en tidspunkt. Bare råber mig, kan du passe? Jeg kan ikke med dig, okay? Hvis du er klar, vi. Okay, min far er klar til at dykke om en sekund. Det ser det rent så scary sådan. Hvorfor det er et spil? Fik du ikke også det der jumpscare før med en eller anden random dukke på din skærm? Hell no, but what the fuck? Gør du ikke? Nej, jeg fik bare sådan på min Det skærm. var scariest nogensinde, bro. Alfred, jeg fik bare sådan lyd på min skærm sådan i sådan 5 minutter, bro. Sådan Hvorfor går du til dig? Nå, nu er vi herhen. Hvor jeg er spawnet. Døde vi? Vi skal nok hen til det der bricked up area. Hvad? Døde jeg? Hen til det bricked up area. Døde jeg lige? Nej, vi døde ikke. Hvad var det der for en Eller, det ved jeg rent faktisk ikke. Hvad var det der for en klam svin, som lige kom op på min skærm, bro? Ja, det var det, der skete til mig før. Ja, den er vej. Er der en entity? Det håber jeg ikke. Hvorfor fuck man hoppe i en maze, hvor man ikke har en flashlight? Jeg ser lige flashlight, bro. Flashlight. Jeg spiller for meget Flashlight. Clash Royale. Hvorfor stopper du? Du ved ikke, hvor bange jeg er lige nu. Jeg tror nok, jeg har 10 liter. Bro, igen! Alfa! Helvede! Hvad er det for en tom i lort, som er på min skærm? Fjern dig! Hvor er du? Jeg er livet! Bro, du er så klam. Jeg ved, det var så chok. Bro, hvad er det for et spil? Helvede, det er
Der er en web horror game, som hedder Sad Satan. Hvad mener du med remaking det game? Nej. På Alex, det er en adaptation af et eller What andet. is Wow, det skal... station? Ad for helvede. Det der var måske den klammeste spil, jeg nogensinde har spillet i mit liv, bro.